du hvad, I kører showet. Det show, som du vil køre, Nicolaj, jeg hopper med. Martin har noget fede input, så jeg er bare med. Jamen, vi er faktisk allerede gået i gang. Vi har lavet det, man kalder på podcast-sprog en cold open, men det gider vi jo ikke. Vi skal jo have den rigtige åbning, og der er jo kun én åbning på den her podcast. Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast om professionel wrestling. Og vi har intet mindre end et dobbelt comeback i podcasten. Vi har både Martin tilbage. Velkommen tilbage, Martin. Det er dejligt at se dig. Og høre dig, ikke mindst. Og Danmarks stærkeste wrestler i form af Big Gun D, som jo også er tilbage. Så velkommen tilbage, David. Mange tak, og skønt at være tilbage sammen med to så intelligente og ekstremt vise unge herrer her. Det er jo helt nyt at kunne være omgivet af storhed. Jamen, lad os nu se, hvordan det går. Jamen, jeg tror også, jeg synes allerede, inden vi gik i gang, fornemmede jeg jo allerede, der var visse steder, hvor der kunne, man kunne ane noget uenighed. Der var lidt utilfredshed for din side, David, omkring en enkelt kamp. Men, David. Man kan ikke altid få... Hvis det hele var fantastisk, altså hvis alt var fantastisk, så havde man ikke noget at veje op imod. Så det er også rart, at nogle gange kommer et dyb i et niveau. Så har man noget, man kan sammenligne med, hvor man kan sige, at det her var bedre end det her. Det er også fint. Det er med til at give noget flavor og noget liv i verden. Men vi skal jo egentlig snakke om AEW's seneste pay-per-view. Vi skal snakke om Double or Nothing, og det blev afholdt ingen andre steder end Las Vegas. Og Martin, kan vi ikke få din umiddelbare sådan vurdering, indtryk af showet? Jeg var meget begejstret. Altså, jeg synes AEW har haft et fantastisk år indtil videre. Vi havde, hvad fanden var det vi havde? Vi havde Dynasty før det her, og før det der havde vi shit, nu misser jeg den lige faktisk. Så var lige op på den. Hvad havde vi før Dynasty? Revolution. Ah ja, Revolution. Så var årets som ja. Er Stings afskedskort. Vi har haft de her tre pay-per-views fra AEW i streg i år, og det har bare været banger på banger. Jeg synes, de virkelig alle sammen har sat sig godt sammen. Og så er der en ting her, og det her det kommer jo selvfølgelig til at være lidt en refleksion på, hvordan WWE laver deres pay-per-views. Det jeg godt kan lide ved AEW's pay-per-views, det er, at det virker mere som en samlet pakke, der ikke er så afhængig af, hvad der sker bagefter. Så der er en masse optakt, og ligesom man får løst tingene på en lidt bedre måde, hvor WWE de har tendens til at lade en masse ting være usagte, og så lader de tit Raw om mandagen ligesom redde tråden ud på, hvad der skete. Så de skaber en masse forvirring, og så vil de jo selvfølgelig gerne have folk til at se Raw dagen efter deres pay-per-views. Så det samler ligesom op, så de har sådan lidt en anden model for det, hvor et AEW, deres pay-per-views, jeg synes, de står mere selvstændigt. Jeg føler, at for eksempel, lad os sige, jeg satte alle de her pay-per-views på om 5 år, så ville jeg stadigvæk kunne forstå, hvad storylinesene gik ud på, og stadigvæk kunne ligesom få den korrekte mængde info og nydelse ud af det. Så jeg synes, de har været sindssygt godt sammensat. Der var en hæsblæsende fart på alle kampene, og et meget, meget engageret publikum. Altså, jeg ved ikke, hvad det er med AEW's publikum i USA, men de er fucking loud. Altså, de larmer, og de er meget engageret. Selv flere gange på det her kort, så ser vi performerne komme tæt på publikum, altså helt ude ved barrikaderne, og publikum står og smider håndtegn, og har det bare sådan helt sindssygt, klapper folk på ryggen, giver high fives og alt muligt. Det er en sindssygt god vibe, der er til showsene, og det gør mig glad at se, at de har så trofaste publikum, der ligesom er med til at hype shitet op. Det synes jeg er virkelig, virkelig nice. Men David, nu skal vi jo ikke kun have Martins indtryk af det hele, og AEW, og hvad der er sket, og storylines osv. Hvad for en smag sad du med i munden efter Double or Nothing? Jeg sad med den smag, at jeg havde lige fået det allerbedste forret, fordi jeg for nylig lige sad igen så Revolution, så jeg var i godt humør. Så jeg Dynasty, det kører videre, det bliver stadig rigtig, rigtig lækkert. Livet er godt. Så sætter jeg det her på, og så fik jeg rutsjebaneturen. Både i følelser, men også lidt i, hvad jeg synes kvaliteten var. Jeg synes, den havde sin highs, og den havde sin lows. Altså,
selvfølgelig, de fleste af de lows, de var på buy-in-delen, så det var jo egentlig rart nok, at man sådan ikke kunne skynde sig igennem det. Men jeg synes, der var rigtig fede ting, og så var der nogle ting, hvor jeg sad psykologisk og tænkte, det havde jeg nok gjort anderledes, hvis det var mig, der skulle booke det. Men jeg kan godt forstå, hvad Martin siger, og det er også korrekt. Det her er et show, der har sin egen historie kørende på det, og det fungerer. Så ja, du kan sagtens tænde det om 5, 6, 7 år, og så giver historien stadig mening måde, de fortæller historien på showet. Den del kan jeg godt lide, men nogle af de valg, de nok har taget her i, og det kommer vi ind på, der synes jeg måske, at de taber bolden lidt. Og det ellers kommer fra en mand, som faktisk elsker AEW virkelig højt, og synes, det er en fantastisk måde, at de kører wrestling på, fordi at det netop giver wrestlerne mulighed for at være det, de egentlig skulle være. Det er nemlig wrestler og ikke sportsentertainer. Og det synes jeg jo er fantastisk. Jeg sad tilbage med måske en 3 ud af 5 følelse i forhold til det her pay-per-view. Men det skal vi nok komme ind på. Jamen, tusind tak. Så får jeg jo lov til som rosinen i pølseenden og rundt den her lille forret af, inden vi skal til selve hovedretten, og det vil sige kartet. Jamen, jeg er jo fuldt ud på linje med det, I siger. Jeg vil også sige, at jeg havde nogle steder her på det her kart, hvor jeg egentlig havde forventet mig noget mere. Der var nogle forventninger, det er måske mine egne forventninger, der var bygget lidt op i forhold til den levering, den historie, der skulle fortælles. For jeg synes, der var nogle steder, der følte jeg lidt, det haltede. Men det er også et utroligt stort kort. Der var mange kampe. Men så var der også bare nogen, og det er jo det, jeg rigtig godt kan lide, når jeg ser noget her. Nogle gange modsat WWE, synes jeg også gør det godt. Men her får jeg noget andet, og jeg ved, jeg får noget andet. Og det kan jeg rigtig godt lide, og jeg kan godt lide at blive overrasket, når der er nogle kampe, hvor man sidder og tænker, den her havde jeg ikke de store forventninger til, men så kommer der bare noget, hvor det på magisk vis skaber et eller andet, som, hvor man tænker, hold da op, hvor kom det fra? Og så noget, der er rigtig godt, bare eleverer til at blive endnu bedre, end hvad jeg forventede. Og der er det specielt en kamp, som jeg i den grad havde store forventninger til, men faktisk leverede endnu mere, end det jeg forventede. Og det synes jeg er kanon fedt. Og så på mange måder, så synes jeg også, min sådan overordnede historie i det her show, det var, er du gal, der var mange run-ins. Er du helt sindssygt, jeg har oplevet noget lignende. Jeg sad på et tidspunkt, og jeg ved ikke med jer, men jeg sad sådan helt, okay, hvornår kommer den næste? Så var de få gange, hvor der så ikke kom noget. Så blev man næsten helt, ej, hvorfor? Ikke? Altså, men jeg blev ikke rigtig træt af det. Altså, jeg synes, alle run-ins, det var virkelig nice. Alle run-insene gav mening. Ja, jamen, det er jo slet ikke det, Martin. Men det er mere det der med, når man sidder, det er med til at bygge en lille forventning op, fordi det er bare så fedt. Så sidder man sådan, ej, der må godt komme et eller andet, der må godt komme en ny overraskelse, giv mig noget mere, ikke? Og især den sidste, der sad jeg også og tænkte på, jamen, den måde, de har ageret indtil nu, de trækker et eller andet op af hatten. Kommer et eller andet fra dem. Når man er på casino, hvis det er, man sidder og spiller blackjack, jeg ved ikke, om I to er casino-frekventerer. Jeg kender da lidt til det. Ja, vi har prøvet det. Når man spiller blackjack, og dealeren har et S, der viser sig, så kan man betale en insurance på det. Man kan lægge en lille sikkerhed for at være sikker på at sikre sig i tilfælde af, at han har en blackjack lige der ligger og venter. Med hele temaet med Double or Nothing, så synes jeg, det passede, at vi skulle have de her run-ins, fordi at vi skulle jo have de her, de havde sikret sig, de havde lavet deres insurance på i tilfælde af, at der skulle gå noget galt. Der var flere, der havde sikret sig mod dealeren. Det var, David, altså, det kan næsten ikke siges smukkere. Det er jo poetisk. Martin? En ting, som jeg lagde mærke til, jeg ved ikke, om I selv også lagde mærke til det, eller faktisk to ting. Super, super fedt, så meget Don Callis var med på mikrofonen på kommentatorbordet. Love Don Callis. Altså, og det der med, at han bare er totalt farvet i forhold til dem i ringen, det er jo mesterligt. Nummer to ting, det var sjovt at se et show, der prøvede at lave noget, hvor at musikken fyldte så meget, og det var jo ikke det der med, at putte et band på scenen, men det var noget med at få musikken involveret i kampene, og få musikken til at være en vigtig pointe i rigtig mange af kampene. Det synes jeg var fedt, og det var fedt at se, at publikum også reagerede på det. Altså, det var sat godt op. Så det, ja, ja.
det var spændende, at det fyldte så meget showet, og det var en ny måde at gøre tingene på. Det var fedt. Jamen, men Martin, du har jo fuldstændig ret, fordi, og det er jo også noget, vi især kommer ind på, især i sidste kamp, ikke? Altså den der måde, du kan bruge musikken på, til sammen med, det var priceless godt fortalt, fordi det var med til at bygge, eller gøre historien endnu stærkere. Og det er nok, uden at sige for meget, det er jo nok en af de steder, hvor jeg var mere end glad. Blev du rørt? Ej, jeg blev faktisk, der var faktisk et sted, jeg blev rørt. Det er ikke engang løgn. Okay. Jeg knep faktisk en lille tåre et sted. Men jeg er jo en følsom mand, må jeg regne med, ikke? Så nogle gange, så kan den gamle mand, selvom jeg har set wrestling i mange år, så nogle gange, så skal der ikke så meget til. altså, jeg må indrømme, jeg havde også en tåre. Det havde jeg. Men det står også i min lille spoiler hernede i bunden. Spændende. Det skal siges, at jeg så ikke prelims. Så hvis I vil have prelims med, så bliver det uden jeg. Nej, det vil vi ikke. Vi ønsker ikke dem. De hører til på Zero Hour, og det har vi zero interest i at gå igennem. Vi skal igennem meget i dag. Vi har rigtig, rigtig meget. Og det eneste, jeg kan sige, det er, everyone loves the acclaimed. Godt. Videre. Godt. Jeg troede lige, du skulle til at rap, David. Men, det kan jeg godt. Boom. Boom. Næsten. Så nu overlader vi scenen til os tre. Vi overlader den ikke til The Acclaimed. De har haft deres glans. Vi skal i gang med Double or Nothing. Og vi springer direkte ud i det. Vi skal til en titelkamp. Vi skal til AEW's International Championship med champion Roderick Strong med Undisputed Kingdom mod, nok kan man roligt kalde det, den nye darling i AEW, eller i hvert fald tæt på at være en af dem, The Aerial Assassin Will Ospreay. Sikke en kamp at starte ud med. Det var jo fantastisk at ligge ud med sådan en kamp. Fordi det jeg synes, der gjorde det her fantastisk, og den her til en fantastisk start, det var jo lige netop det der med, de har fuldstændig luret af, Will Ospreay, han er jo burning hot i AEW lige nu. Han har jo overrasket alt og alle på rekordtid totalt vundet publikum over. Altså, der er jo kæmpe, hans entrance, hans musik, igen Martin, David, apropos musikken, ikke? Altså, det er jo elevated, den er jo fantastisk, altså... Jamen, det gør jeg også. Jeg hører den tit nogle gange. Hvis man lige skal i gang om morgenen, så er den god lige, inden man træder ind og skal... Men for at komme tilbage til kampen, det her, det var jo en kamp præcis, som man forventer fra Will Ospreay. Han har jo sine momenter gang på gang gennem den her kamp. Men det, der jo også er vigtigt at kigge på, Will Ospreay har jo haft rigtig gode kampe indtil nu. Men her var det jo Will Ospreay op mod en veteran, kan man roligt kalde ham, i form af Roderick Strong, som jo var med til at gøre den her kamp unik. Også fordi igen, vi havde masser af godt shenanigans. Vi havde Matt Taven og Mike Bennett ude på siden, som kom ind og blandede sig. Vi havde Wardlow også, der spillede en rolle. Så det var jo på sin vis det der med, at Will Ospreay skulle overkomme en masse. Og det synes jeg jo egentlig var en fantastisk... Det var jo med til at endnu... Altså, godt være, han var over før, men altså nu er han over efter den her omgang. Ikke? Han leverer jo igen. Og Martin, jeg ved ikke, hvad sad du med af smag efter den her kamp? Jamen, jeg synes, det var en rigtig, rigtig god kamp med nogle gode segmenter. Og nu skal du sige, nu når du siger, at han er rigtig, rigtig hot, han har jo også lige vundet den her gauntlet i går på Dynamite, hvor han slog, hvad er det, 5 mand eller sådan noget, tror jeg. Så han har ret meget, vinden på sin side, kan man sige. Ting, jeg lægger mærke til den her kamp, det er, på et tidspunkt, så tager han derfor Undisputed Kingdom uden for ringen, der tager han altså et nasty bomb. Altså, damn, jeg blev nødt til at se det 2 gange, og der var ikke nogen af gange, det var særlig behageligt. Jeg er meget overrasket. Det er relativt tidligt i kampen også. Så jeg var sådan et, shit mand, er det her, er det slut? Generelt så faktisk, jeg synes lidt den første tredjedel af kampen, der virkede det som om, at Roderick og Ospreay, de er lidt off på kommunikationen.
Der er nogle ting, okay. Der er nogle ting, hvor de ikke sådan er helt skarpe, men satme, om de ikke samler den op senere. Hvad er det? Der er noget med, der er noget med en escape for en styles clash, og, ja. Og der er, der kommer hele der kontrovers på et tidspunkt, hvor at Don Callis, han ligesom kommer ind, og jeg kan ikke huske, om det er efter et Hidden Blade eller hvad, men han kommer ligesom hen til ringen og prøver at overbevise Will Ospreay. Du bliver nødt til at lave Tiger Driver 81'eren, og alle folk, der har fulgt med, de ved, at han jo har kommet til at næsten at skade en meget, meget voldsomt med det her move, og han derfor har sagt, jeg vil ikke lave det længere, og nu prøver Don Callis, som den skurk han er, som den gangsterboss han er, at prøve at tvinge Will til at lave den. Det er den eneste måde, du kan vinde på. Det er den eneste måde, du kan vinde på. Nu kan jeg ikke nødvendigvis lige huske, hvad det er, han slutter kampen på. Men der er et move hen mod slutningen også, hvor at Roderick Strong han prøver at lave sin end of heartache, hvor at Will Ospreay han reverser den og laver et hidden blade. Og det var bare sådan, jeg sad bare, fuck hvor er det sindssygt det der. Det var simpelthen så godt udtænkt. Folk, at de brugte deres finisher på samme tid, og tog så dynamiske, finisher. Det var stjernegodt. Men Martin, det var jo også selve rytmen i kampen, som du selv siger, at den første, de fandt rytmen, de to, så var det altså bare sekvens på sekvens på sekvens. Og det er det, han vinder på, og som han også jo har brugt tidligere, det er jo Stormbreakeren. Stormbreakeren, ja. Og jeg ved ikke, og prøv at høre, jeg ved ikke, hvad det er, men Roderick Strong, ikke? Jeg ved ikke, om det er, fordi han er strong, men jeg har sjældent set folk, der faktisk kan få folk til at flyve så højt op i luften. Altså, når han laver den der end of heartache, jeg er stadigvæk chokeret over, hvor meget højde han kan få på folk. Altså, jeg ved ikke, det ser vanvittigt ud hver gang. David, nu er det bare os to, der har siddet og snakket rigtig, rigtig lang tid. Lad os høre dit synspunkt på den her kamp, og hvad du lader mærke til. Ja, og det er jo det, der er rigtig sjovt, det er, jeg er jo normalt en kæmpe fan af den wrestler-type, som Roderick Strong er, og ikke så stor fan af Will Ospreys stil. Men mens jeg sidder og ser den her kamp, så bliver jeg faktisk fanget i, at jeg synes, Ospreay worker den bedre. Det synes jeg. Jeg synes, at Roderick Strong er dygtig. Han er dygtig, som Dean Malenko også var dygtig. Han er super crisp i ringen, og han laver nogle lækre ting. Ja, de har nogle kommunikationsbudgets her og der. Og jeg har også hørt nogle af de her pundits, der gerne vil snakke det hele ned og sige, at det var forfærdeligt. Jeg ved ikke. Det gør mig egentlig ikke så meget, for det jeg egentlig synes, jeg får her, som jeg har savnet for Will Ospreay, at han viser, at han kan, det er psykologi. De fortæller en historie. Og historien, den kommer... Selvfølgelig vil jeg godt have haft lidt mere Wardlow, fordi jeg får en lille markgas om hver gang, at Wardlow han er på scenen. Men jeg synes, det går faktisk rigtig godt. Roderick Strong, der forsøger at wrestle en teknisk kamp med noget rest holds og videre, og så en Ospreay, der bare simpelthen bare giver den helt amok så meget, at jeg sang med på sangen, da kampen den var slut. Og jeg plejer jo at være mere til den mere tekniske wrestling klassiske del, men han havde mig med her, og jeg synes faktisk, det er fedt her med hans 1-2-1 finisher til sidst. På finishen. Det gjorde faktisk, at jeg sad med en følelse af, at selvom Roderick han taber i den her kamp, så mister han ikke noget, fordi han tager de her ekstreme tæv. Ja, han forsøger at tage den billige heelish vej igennem det. Det skal han også, for det er det, der er hans job. Han gør det rigtigt. Og jeg er ikke nær så sur, som nogen af de pundits har været på den her kamp her, for jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig fint. Og dejlig psykologi med, at han ikke vil lytte til Don Callis, fordi at en person, der har publikum bag sig, skal nemlig ikke lytte til Don Callis. Det vil være dumt. Det er god storytelling, og for første gang nogensinde, så vil jeg give, hvis vi skulle sige, den karakterskala, som jeg disker ud med i øjeblikket, fordi vi er karakterer tid lige nu med eksamener, så vil jeg faktisk give Will Ospreay et rigtig højt tital i den her. Jeg synes, han gør det rigtig, rigtig godt, og han får en doubter, lidt overbevist, sådan at jeg faktisk vil kunne sige, hold op, er han rent faktisk alle de her penge værd? Men det er jo heller ikke, det er jo heller ikke en skam for Roderick at tabe til muligvis den mest hotteste wrestler i verden, eller ikke. Lad os bare i hvert fald sige, en virkelig, virkelig hot commodity for øjeblikket. Ikke? Med den måde, de lige nu forsøger at få Cody Rhodes over ved at gøre absolut ingenting med ham, så kan jeg faktisk godt våge den påstand, at Will Ospreay er den hotteste wrestler lige nu i verden. Så et spørgsmål, jeg har her til jer, det er, jeg ved ikke rigtig,
altså, jeg tænker, der har også været et formål med ligesom at tage bæltet fra Roderick Strong, fordi er jeg bare den eneste, der tænker, at lige omkring årsskiftet, man tænker, okay, vi kører Undisputed Kingdom ind, og så prøver vi at se, hvordan det går. Kan de lave en impact? Kan de få lige så meget indflydelse? Og det er ligesom, uden Cole, så Adam Cole, så er det ikke sådan helt gået, som man gerne vil have det, tænker jeg. Man har ikke rigtig givet at putte, hvad hedder det, bælterne på tag-teamet heller, fordi de har ligesom ikke rigtig haft publikum med sig. Så måske er det, måske har man, jeg tænker, at man her har tænkt, ved du hvad, Osprey, han er rigtig meget ild i røven, smid bare lige bæltet på ham, så rekalibrerer vi lige at finde ud af, hvad Roderick Strong og Undisputed Kingdom skal lave. Lad os lige kigge på pisene og finde ud af, om vi finder ud af at gøre det på en anden måde. Eller man er i gang med at sætte en kanon på røven af ham og skyde ham til top, som man gjorde Ultimate Warrior tilbage i det gamle WWF. Jamen, jeg synes, det handler om mod her. Og mod er en rigtig vigtig faktor i, når du kigger på Osprey. Altså, fordi du skal have mod til at elevere ham helt op til toppen. Der er jo ingen grund til at have en sang igen, musik, det hænger sammen. Du skal have mod til at ture en gang imellem og sige, vi har noget, der er så godt. Lad være med at holde ham tilbage. Lad os se, hvordan det kan bære, hvor langt det kan bære, hvad kan han? Tony Khan er jo ikke bleg for at pille bælterne af dem igen, altså at skifte lidt. Brug det. Brug en historie for ham helt til toppen. Lad ham falde, og så lad ham rejse sig igen. Det er den elskede historie. Will Ospreay er perfekt til at fortælle den historie. Altså lad ham komme derop. Lad ham måske blive lidt. Brug Don Callis lidt her. Lad ham Don Callis være slangen i paradiset, så gør, at Will Ospreay måske træffer et dumt valg, der koster ham en sejr eller noget. Lad ham komme ned, og så lad ham komme op igen. Den historie, den er guld værd. Amerikanerne elsker den. Jeg vil elske den. Lad os nu bare se Will Ospreay pille bælget af Swerve. Ja, og lad os sige sådan, altså der var en af de her pundits, Neil David, han har jo virkelig, han synes, de har ramt helt ved siden af, og har svinet Tony Khans brug af Will Ospreay i lang tid, hvor jeg faktisk er den anden. Jeg synes, han skal bygges op langsomt, fordi hvis du bygger ham op for hurtigt, så bliver fansene, så begynder de at kede sig med ham, og så begynder de at gå ned af alt for stærkt. Byg ham op langsomt, så lad ham gribe den her lige så stille. Og det har de egentlig, de har en raket på røven af ham lige nu, men jeg vil gerne se ham snubbel, for så at genvinde noget momentum og køre efter. Jeg vil gerne se den her helt, der kæmper mod noget, ham der kæmper mod modgang. Hvis han skal være facen, så skal han jo være heel, men det ligger hans stil bare slet ikke op til. Nu ved jeg godt, at det bliver lidt theorycrafting, men må ikke, at han kommer til at give Don Callis en dårlig smag i munden på et tidspunkt, og Don Callis, han smider hele arsenalet mod ham. Jo. Jeg tænker, det er noget af den dur. Det bliver, når han står til at skal vinde titlen, men han vil vinde den på den ordentlige måde, så bliver han røvrendt, og så skal han lige kæmpe sig igennem Don Callis family, før han så får en titelkamp igen. Mm. Jeg siger ikke, at det er sådan, jeg vil booke det, men... Men det kunne godt pege i den retning i hvert fald. Så jamen altså, vi er jo ligget hot ud, men vi kommer måske næsten til noget. Det er vigtigere. Altså, det kommer jo lige røven af det her, det hænger jo sammen jamen med den altså, her. David, hvad er det, der sker? Min homie vender tilbage. Og selvfølgelig gør han det. Vi skal lige have Adam Cole ud og cutte en promo. Okay, ja, skal vi ikke lige huske ham først? Bare smide ham væk. Han var ligesom en vigtig del af det. Og... Var han så også det? Og det er jo lidt det der, min... Ja, lad os mit høre. Problem med det her, det er, han kom ud og cutte den her promo omkring djævlen og bla bla bla. Så slukker musikken. Og så får vi lige den her fantastiske videopakke, hvor mine hår, de rejser sig, og mine tårer begynder at trille, og mine børn, de begyndte at synge, og fuglene, de lød bare bedre, og maden smagte bedre, og alting var bare bedre, og vi så tørklædet og det hele. Og så kommer Triple H, MJF ud i mere eller mindre det samme tøj, som jeg tror jeg nok, jeg kan huske, at Triple H, fordi jeg sagde det, The Game. Han kommer ud i mere eller mindre The Game stress, da han returnerede fra en skade, og cutter en fantastisk promo først på Adam Cole, og losser ham så i løgne. Og fantastisk, så vil jeg jo sige, nu skal vi have et beatdown. Og jeg sagde, yes, nu skal vi lige... Og så bliver han eskorteret ud af ringen af officials. Men er nu MJF snak? Det er meget vigtigt at give mikrofonen til MJF. Og det er fint, og det skal siges,
den her promo, jeg tårerne trillede næsten, og madsmagtede, alting var godt. Jeg var fuldstændig med tilbage og tænkte, livet giver mening igen. Det er nok fordi, at jeg kan trække vejret nu. Alting er godt. Men jeg synes godt nok, de taber bolden på der. Vi skal nok ikke vende tilbage til det. Fantastisk promo, han cutter, og han har publikum med til at cut promoen. No one's on the level. Og så afslutter din. Jeg elsker det, og mine børn råbte med her, mine 6- og 9-årige mine 6- og 9-årige børn, råbte med på den. De kendte det. De er ligesom far. De elsker, og de kalder ham ikke kun MJF, men better than you. Elsker det. Han er en commodity herhjemme. Og det er fantastisk. Og jeg elsker hans reference til Wolf of Wall Street. The Wolf of Wrestling. Det er den, han kører med nu. Det er den, han kører med nu. Ja, der kommer en t-shirt med det der, det kalder Og jeg elsker det, og han skriger, og tatoveringen han har fået lavet, og David han var glad, fordi manden han skal ikke til WWE, og det gjorde mig glad, fordi så kan vi faktisk få lov til at se ham være kreativ, så har han ikke fået, og så får han ikke PG-håndjern på. Det er ikke slut endnu. Altså, han har så mange tænder, der stadigvæk skal besejres, med det, og dem får han kun i det her i det her firma, der har givet ham alle spillemulighederne. Det går kun opad i min bog. Det han gjorde der, det var et hvis I nogensinde har læst Chris Jerichos bøger, og jeg har sat mig ned og læst dem alle sammen, så snakker han meget omkring det her med at lave de her referencer, som folk de kender. Og det han gør her, det er jo bare en reference montage, han kører afsted hele vejen igennem, og jeg synes jo, det er fantastisk. Vi får Wolf of Wall Street, vi får Ric Flair, han laver på masken. Jeg elsker det. Han kører jo en hel runde med det hele. Og han er ikke bange for den, der heller er ikke bange for den svada, og gå ud i det lidt unspoken, I don't need no New Japan, and I don't need no Vince McMahon. Ja, det var genialt. Og så siger han, Donkey Dick. Ja, Donkey Dicks, eller et eller andet. Bag of Donkey Dicks. Ja. Og så publikum bare på, Donkey Dicks. jeg kunne have slukket det, så var jeg tilfreds. Men det har jo lavet før. Han har også lavet med Needle Dick før, hvor publikum også var helt solgt på den. Ja, han kan et eller andet. Jamen altså, du har fuldstændig ret, David. Altså, take my money and run, ikke? Altså, det var priceless. Og det var lige præcis. Og kan vi lige snakke om formen? Kan vi lige snakke om formen, mand? Han lignede en fucking million. Ej, sindssyg, mand. Nogle af os har fulgt hans trænings fremskridt på sociale medier. Ja. Han har virkelig arbejdet hårdt for at komme dertil. Mm. Som en person her, der selv er i gang med at cut, det skulle man ikke kunne tro lige nu, men det er jeg faktisk, så kan jeg sige, at jeg følger den her træning her med interesse. Det er godt at se. Han har arbejdet rigtig godt. Og han er klar. Han er tilbage. Og han sagde, Donkey Dick. Men han kommer jo tilbage endnu stærkere. Ikke? Altså, han får cementeret sig selv. Han får sat, han fik lukket af, fordi det, jeg synes, der er interessant nok nu, vi ved jo alle sammen, Adam Cole er ikke klar til at wrestle det næste lange stykke tid endnu. Men kunne han så ikke have stukket af? Jamen, jeg synes på en eller anden måde, så blev Adam Cole, og det er jo hvordan man ser det. Jeg synes, Adam Cole kom til at ligne sådan lidt en usel stakkel, der havde forsøgt at få MJF ned med nakken. Han blev bare båret væk som noget affald. Ja, og er det ikke spild? Nej, det ved jeg. Jeg tror, det er fint med en powder. Jeg tror, det er fint. Jeg tror, det er fint, fordi det er også sådan lidt, vil du starte op i hele den her Devil og Hammer og Cole, det her, det kunne ligesom godt være sådan det kunne være et effektivt farvel, det her. I stedet for, at vi skal starte op igen for at få det afsluttet, bare fuck af med det, start forfra, find noget andet. Væk på affald. Og det er også okay, jeg synes jo ikke, at det er affald, jeg synes jo også, at Cole, han er fantastisk dygtig. Det synes jeg også, de skal lave noget andet. De skal være individuelt lave noget andet. De skal ikke gå tilbage til deres story. Det kan de måske gøre senere, men ikke nu. Det kommer til at være noget sløvt trækkeri, altså det kommer ikke til at være sjovt. Luften gik ud af det, da de blev skadet. Du kan ikke starte det samme sted igen. Du kan ikke starte det samme sted igen. Det tager for lang tid at starte motoren op. Jeg synes bare, at han skulle have haft lov til at sparke ham der. Så kunne han have stukket af. Så kunne vi ikke have set ham i lang tid. Og så når han var klar, kunne han have returneret. De kunne godt have gemt den der. Jeg skulle nok have husket. Ja, men David, nogle gange, så, som Martin også er inde på, det her, jeg synes, der er vigtigt her, det er at få sat en eller anden form for punktum. Så du har stadigvæk nogle muligheder på et eller andet tidspunkt, hvis der er, det skal spilles ind igen om noget tid. Men for ham nu
af vejen, som den usling han var. Han forsøgte at ramme MJF. MJF kom tilbage dobbelt så stærk, dobbelt så lækker og alt muligt andet, og fik ham bare som om, han var bare sådan en lille kakelak, der skulle kvases og ryddes af vejen. Han kunne godt have ret sit hår, det vil altså give. Men han er jo wolf, så han var lidt wild thing, ikke? Han var lidt vild. Ja, det var det, vi sad og diskuterede bagefter, om var han Wolverine eller Wolf of Wrestling? Og vi diskuterede, at han havde lidt Wolverine vibes, ja. Ja, men det var nok en lille skjult igen hentydning til, at han nu er han blevet usårlig. Ligesom Hugh Jackman, ikke? Da han var... Der var nogen på nettet, der påstod, at det var en reference til den der periode med Triple H, hvor han havde en The Rock peruk på. Ja, internettet har altid mange teorier. Ja, men der er mange teorier. Men altså, det var smukt, det her. Wrestling giver mening igen. Ja, det gør det. Det... Alt er smukt. Ja. Jamen, det er jo næsten svært. Det er jo lige før, vi kan stoppe episoden her, men vi har jo kun været igennem den første kamp og den første promo. Må prøve at se, om vi kan bare spide en lille smule op. Jeg ved godt, det kan sikkert blive svært, når vi først kommer i gang, fordi vi har savnet hinanden. Men jeg har i hvert fald savnet jer. Men vi skal jo til Unified AEW World Trios Tag Team Championships. Bang, bang, gang. Jay White, Colton og Austin Gunn mod Death Triangle. Hack, Penta, El Zero Miedo og Rey Fénix med hype med hende, Alex Abrahantes. David, hvad var det, vi så her? Vi så Spotfest, når det er bedst. Det her, det er jo det, Spotfans gerne vil have. De vil gerne have de her moves, der bliver vildere og vildere og vildere og vildere. Og det fik vi så. Jeg synes, Pack stadigvæk er super dygtig. Jeg ved ikke, om han er den mest karismatiske. Det er han nok ikke. Men han er sagomeme dygtig. Og han er for en mand, som er så jack, så han elmeneme atletisk, det vil jeg sige. Fiskejuice. Ja. Ja, og det er det jo netop. Det var de der hestesvisker, han havde fået, der gjorde, at der var nogle ting, der kom til at svulme op på en måde, der ikke var helt naturligt. Jeg siger ikke, jeg har hørt historier på indie-scenen fra folk, der kender ham. Men der er et eller andet, der har også taget en effekt. Nå, never mind, den tager vi til et helt andet afsnit. Ja, præcis. Men jeg er jo ikke den største Jay White-fan, men jeg elsker at se nogle fede muser. Det fik vi her. Vi fik nogle rigtig dygtige workere, der lavede noget fedt i det. Der kom dog også lidt af de her... storytelling her. En lille smule fra Jay White, men ikke så meget. Altså, og så fra selvfølgelig Juice Robinson, der skulle stikke hovedet ind igen, og ham har jeg også så på ingen måde savnet, men det er fordi, jeg ikke er fan af What? Ham. Nej, jeg er ikke fan af det. Nej, snakker du om? Nej, det siger du bare ikke. Ej, nej. Du forstår ham ikke. Du forstår ikke, mand. Det gør jeg ikke. Jeg forstår. Jeg har det med Juice Robinson, som jeg har det med Eddie Kingston. I don't get it. Og det er også okay. Det er også helt fint. Men de skal ikke alle sammen cater til mit behov. Der skal være noget for alle smags løg. Og det er der nemlig i AEW. Så det vi fik her, det var... Jeg blev næsten bange på et tidspunkt for, om der var nogen, der skulle brække nakken. Og det er også fordi, når Lucha Bros går i gang, så bliver man en lille smule utilpas. Fordi nogle af de ting, at de forsøger at fyre af, det ligner altså bare et eller andet, hvor du skulle ligge på en strækborger og bæres ud af EMTs og køres afsted for at tjekke, om du har fået 11 piskesmæld. Så jeg vil sige, underholdningsmæssigt, så var jeg underholdt, og min søn kunne ikke trække vejret efter kampen, fordi han havde... Han elsker, når der kommer de her kæmpe store spots her. Han kalder det krig, og så står han og skriger, krig, og det er jo fedt. Og det havde han jo så muligheden for her. David, det spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig at stille dig, det var, fungerede Death Triangle sammen som en trio? Eller var det en single wrestler tag team? Men det er jo den følelse, jeg har haft omkring dem rigtig længe. Men når han kan stå og virke så ondskabsfuld, der er et eller andet ved ham. Han er ikke karismatisk, men det er han alligevel, Pac. Så han kan retfærdiggøre, at de måske ikke helt passer sammen. Bare fordi han kan alene stå og lave et Rock Hogan moment i midten af ringen, bare ved at stå og stige på en eller anden, når man er sikker på, at lige om lidt, så står han og shiver ham ude bagved. Altså, han kan udstråle had som ingen andre, og det er jo, synes jeg, også kan rigtig meget. Jeg synes, der er noget der,
hvor jeg gerne vil se, jeg kunne godt se Pac og Jay White køre noget, bare de to, og så har Lucha Bros og Gun Club afsted, og så vil jeg tænde for Lucha Bros og Gun Club, fordi jeg vil både få lov til at få nogle fede tag team moves, og jeg vil få lov til at få noget psykologi. Altså, generelt så var jeg underholdt i den her kamp, en kamp, som jeg havde haft lave forventninger til, overraskede mig, gav mig det dobbelt af, hvad jeg havde forventet. Så jeg var super med på den. Det var fantastisk. Og så får vi lov til at se The Bang Bang Gang tage en titel med, og jeg elsker det rette navn. Men det, der jo også er sjovt her, David, og det, jeg synes, der er vigtigt ligesom at tage med i det hele, når man kigger ordnet på det, det er især, igen, vi snakker om det der, hvem er egentlig undervurderet her? Jeg synes, man glemmer lidt igen The Guns, Colton og Austin. Altså, hvis der er nogen, der kan sælge et move, så det virker nærmest som om, at de er blevet slået halvt for der hver gang, så er det altså de to. Jeg er, altså hold op, hvor sælger de altså godt. Bare de mest simple ting. Og det var noget af det, som han... Det var til at se helt fantastisk ud, fordi der var altså et formål med den her kamp også, og det er, at de kan godt mærke, at der har været noget guld at spinde på den her kamp med White og Pac. Så det var vigtigt at få Pac solgt stort i den her kamp. For ligesom at vise, prøv at se, nu er han tilbage. Han kan bare tage tre mand ud på en gang, agtig ting. Det var et vigtigt element. Og det var noget af det, som jeg faktisk snakkede med deres far Billy om, dengang jeg havde æren af at faktisk få lov til at møde om, det var, at han havde hygget sig med at work med mig, fordi at jeg solgte alt. Og han sagde, at det er faktisk noget af det allervigtigste, som han havde prøvet på at lære sine sønner. Det er det her med, hvis du kan sælge alt, så har du et job. Fordi de skal nok, det er ikke sikkert, at du får så mange titler, men folk skal nok booke dig, fordi du kan få alle til at ligne en million. Mm. Og det var jo det, der var med de to. Og det gjorde de her, at de fik alle tre til lige en million. Og nu kommer vi til det med salget, fordi det er jo faktisk et ekstremt vigtigt element i den her kamp. Både i alt det her, som jeg siger, de tager for pack, men også til sidst. Fordi det her, det bliver jo, det er jo faktisk en krig, som du selv melder det ud, hvor at i store træk, der er Bang Bang Gang, de er jo faktisk taberne i den her krig. Fordi de får så mange tæv, at de jo dårligt kan stå på benene til sidst. Juice Robinson laver sin run-in, laver lige en hurtig hjælp, sørger for, at de vinder. De kan ikke engang stille sig op og holde på bælterne. Altså, de er jo som tre våde karklude, der ikke engang kan stå op. Og her kommer noget af Juice Robinsons genialitet. Han er jo helt op at køre som en 5-årig dreng på 15 liter cola. Altså, han er helt op at ringe og bare står og holder løfter alle sammen op, og de bare sådan, de står de falder ned på gulvet af ham og sådan noget. Den der slutning, ikke? Det var en genistreg, fordi det gør Bang Bang Gang til grin, men de vinder, så det er sådan, der er et rigtig godt heel twist, fordi de burde ikke have vundet alligevel, eller alle de her ting, men det var ligesom, det save, det blev gjort ekstremt vigtigt. Det var ikke bare tilfældigt save, og så var Guns, så blev Bang Bang Gang, så kom de ud, og så vandt de alligevel, og så var de stærke. Nej, de lignede nogle idioter til sidst, og det var en kæmpe bonus i det her tilfælde. Og nu ødelægger jeg det, som Nikolaj har siddet og ventet på at få lov til at sige, ved at komme med en af de der fantastiske sætninger, der slutte det hele. They might have lost the battle, but they won the war. Og det skal siges, det skal siges, de spænder stadigvæk guld på Jay White og Pac-konflikten, fordi der er videre konflikt på det Dynamite, der var i går. Der er de begge to med i Gauntletten. De er begge to med i Gauntletten og har en masse segmenter sammen. Så de arbejder videre på den. Det er ikke en afsluttet historie, det der. Det glæder jeg mig til at opleve. Ja, det gør jeg også helt sikkert. Men altså, det vil jo... Jeg synes, der er blevet sagt det, der skal siges om den her kamp. Jeg synes, vi har været godt rundt om de ting, der har været vigtige, især også nogle af de ting, som jeg også synes, der er vigtige, vi får taget frem her, det er de der små, de der detaljer, som der er mange, der måske der siger, at det her det er en god kamp, okay, jamen vi har fået fokus på, det er faktisk, fordi vi har to, der er ekstremt vigtige for, at den her kamp fungerer så godt, det er The Guns, deres evne til at sælge, og så er det jo genialt, David, du kommer ind på historien omkring Billy. Men man kunne næsten godt regne ud, hvor det var, de havde det fra, eller har det fra. Men det fører mig straks videre til den næste kamp. En af de største overraskelser i år, uden tvivl. En af dem, der har faktisk mere eller mindre båret den kvindelige division det sidste lange stykke tid, det er AEW's Women's World Champion, Timeless Toni Storm, med Luther og Mariah May mod Serena Deeb. Martin,
Jeg ved, du er jo vores timeless Tony Storm ekspert. Ja, ja, jo. Og det er du, Martin. Jeg har studeret hende. Nej, jeg er solgt på hende. Du har mere studeret hende. Og hvem vil ikke have lyst til det? Hun hedder jo desværre Robinson i virkeligheden, så der, der er ikke noget håb. Jeg kan også fortælle en lille historie fra omkring de to, da jeg var over og se WrestleMania. Der så hun altså rigtig, rigtig træt ud på dag to, Tony Storm, efter at de havde sovet sammen. Juice, han var ganske godt tilfreds og glad. Men det siger, han er fuld af energi. Det må man da bare. Jeg tror, han har været hård ved hende. Men tilbage til kampen, Martin. Sorry. Ja. Altså, for at være helt ærlig, jeg ved, at den her kamp, den har fået en masse gode ratings, og folk har været meget nede med den, og der har også været et godt build-up i den her historie med hende her, Serena Deeb. Men jeg har ikke sådan... Jeg tror måske, at jeg synes ikke, at hun har været så, så god en modspiller til Tony Storm, Serena Deeb. Jeg synes måske, at hun er lidt kedelig, men det kan være, at der er andre, der har fulgt hende, som har en lidt bedre tilgang til, hvordan hun worker og sådan noget. Det er jo meningen, at hun skal være sådan en, der kan en masse holds og er professor i wrestling og alle mulige ting. Jeg har lidt svært ved at se det. Der kan jeg lidt bedre lide Tony Storms stil, den her meget teatrakalske stil. Elsker det her med, at Tony Storm med vilje ligger et virkelig, virkelig tykt lag læbestift på, så det altid i kampene altid kan blive smurt ud i ansigtet på hende for den dramatiske effekt. Der var et segment i kampen, som jeg rigtig godt kunne lide, hvor hun bliver lagt i et eller andet hold. Jeg kan ikke huske, om det er en ankle lock, eller hvad pokker det er. Et eller andet har hun i hvert fald... Nej, det er noget med armene også er isoleret, eller et eller andet. Hun har i hvert fald svært ved at komme hen til rebet og røre ved rebet, og bliver simpelthen nødt til at bide i rebet for at blive countet ud af refen. Det var, og det var sådan, jeg vidste, det skete, da hun var på vej derover. Men det var godt timet, og det var godt bygget op, og det passede godt i kampen, så det var jo rigtig, rigtig lækkert. Det, jeg mener med, at kampen måske var lidt kedelig der, jeg synes, den var lidt en throwaway, det var sådan lidt, man kendte udfaldet. Selvfølgelig skulle Tony ikke tabe det her bælte, og jeg tænkte, der bliver ikke det syge drama ud af det her, det bliver nok bare en kamp, man glemmer. Men så sker der jo noget i kampen, og det er jo, at hendes to folk ved ringsiden, Mariah May og Luther. Der er en kamp tidligere, hvor at Mariah May, hun har været ved at tabe kampen, eller hun har været ude for noget slemt, og så har Tony Storm sagt, jeg kaster håndklædet ind, det er synd for dig. Og nu vil Mariah May gøre det samme for Tony Storm, da hun var i problemer i den her kamp. Og Luther kommer i konflikt med Mariah May, og vil ikke smide håndklædet ind, når de står og hiver frem og tilbage. Hvad sker der selvfølgelig? Luther, han får reddet håndklædet til sig til sidst, så kigger Tony Storm ud og ser Luther, han står med det hvide håndklæde, og bare, tænk så, at du kan gøre det ved mig. Tænk så, at du kan gøre det der ved mig, og giver ham en hurtig svada. Og det der kommer der til at være noget konflikt ud af, og det tror jeg bliver rigtig sjovt. Jamen, der er ikke nogen tvivl om, at en lille sjov detalje, når man kigger på ringgear, det var jo, at Mariah May kom ind i en... meget mere sexet udgave af det samme. Det var lavet præcis af det samme stof, som Tony Storm havde på i sin dragt. Hun gør det ganske, ganske fint, den gode Mariah May. Hun er dejligt eye candy. Der er en god dynamik mellem de tre der, synes jeg. Man er investeret. Der er altså god storytelling, synes jeg. Men det var ret i, Serena Deeb virkede ikke som en troværdig nok, altså hvor man var i tvivl om udfald. Og det gjorde heller ikke så meget, for det havde jeg ikke forventet. Serena Deeb er jo et tidligere medlem af CM Punk's Straight Edge Society i tidernes morgen. Hun har haft... det er der ikke nogen af os, der er i aften. Nej, på ingen måde. Men hun har jo haft... Altså, jeg havde forventet, det, der skulle have gjort den her kamp bedre, fordi den var god, men den var ikke rigtig god, det var, hvis Serena Deeb havde presset Tony Storm mere. Hun pressede hende ikke nok. Der var ikke nok, hvor du sad med, det var lige før. Du vidste, hun skulle nok komme ud af det. Altså, der det tror jeg, bedste... der var de her to før nævnte holds. Det var det, der var meningen med dem. Om det så var troværdigt, det er jo så en anden sag. Jamen, det virkede ikke godt nok. Jeg købte det ikke. Jeg har set, hvad Serena Deeb kan. Hun kan altså meget mere, end det, jeg synes, hun viste i den kamp.
Ja, jeg kan huske, at der er tidlig i kampen en af de første sådan låse, hun skal lave på hende. Så er det et eller andet, så låser hun hende ind i hendes egen arm og sætter sig på hende. Ja. Som en, der laver submission wrestling i virkeligheden. Det var meget utroværdigt for mig, og da det kom tidlig i kampen, der kom jeg altså til at give en lille smule op på det. Og det, sådan, det der er faktisk lidt for fjollet til mig, at man kan ligge nogen i en lås, og så bare kan eftergive kontrollen og sige, så nu kan du ikke bevæge dig, du er blevet bundet knude på dig selv. Ja, ja, det var... Der røg min suspension of disbelief. Altså, det er der jo nogen, der faktisk godt kan. Hvad siger du? Ja, hvis du gør dem bevidstløst, måske. Nej, jeg havde på et tidspunkt tilnavnet The Danish Submission Machine. Okay, men, så har vi jo en kamp i vente, ikke? Du har jo allerede udfordret mig. men jeg synes, et andet moment, Martin, ud over det med Luther, det andet moment, der var interessant i den her kamp, det var jo, da Serena Deeb kigger ud af Storm Zero første gang. Fordi det var, der kunne man jo se igen den der teatralske evne, som Toni Storm har til at sælge en move. Det var jo ekstremt godt solgt. Altså ja. Den der frustration, hun kan komme med i ansigtet. Hun bare ligner sådan en... Altså som om, det kan jo ikke ske det her. Ja, og lidt den her... jeg synes, det hun ofte smider med i også, det er bare sådan, how dare you? How dare you kick out of my move? Altså... Ja. Ja. Jamen, det er rigtigt, den er også, men jeg synes bare, det er virkelig, altså, det er det, der gør, at de kampe er interessante. Det er jo, altså... Ordet er entitlement. Man har ret til, at det gør man ikke. Ikke helt. Jeg tror, i Toni Storms tilfælde, der skal du mere tænke om, at der er noget klasseforskel, ikke? Jo. Det er også det. Det følger også med entitlement. Ja, jo. Der er bare sådan, der er lidt en anden vinkel, fordi det kommer med det der Golden Age-indtryk for filmverdenen, ikke? Der er også bare sådan, ja, det kan de altså ikke tillade dem. Nej, men jeg kan sagtens... Interessant. Jeg synes også, at den her kamp, ja, det var også en kamp, der leverede det, jeg forventede egentlig. Det, jeg synes ikke, jeg var på ingen måde skuffet, jeg havde sad sådan lidt, altså jeg kan jo have lidt svært ved at fokusere, når Mariah May render rundt uden for ringen, men sådan er det jo, øjnene kan nogle gange vandre lidt andre steder hen end ringen, men sådan er det, hver sin smag på den del af det, men jeg synes egentlig, at for mig den her, jeg synes heller ikke, at vi skal dvæle for mere i den her kamp, jeg synes, vi har ramt de ting, der har været vigtige, det der har været, fordi ellers så vi skal jo også, der er jo også en dag i morgen, så skal vi jo til en kamp, som jeg faktisk ved, Martin, du har glædet dig til. Ja. Det er også en kamp, jeg synes er ekstremt spændende, og det var nok her, hvor jeg sad og blev lidt mere, faktisk for en smule skuffet. Det er Orange Cassidy mod Trent Barretta. Fortæl om den, Nikolaj. Du har slet ikke snakket om nogen kampe. Fortæl om kampen, hvordan du ser den. Nå, men altså, det jeg så i den her kamp, jeg havde forventet. Vi så intensiteten i starten. Der fik vi et hockeyfight. Vi fik en total atypisk Orange Cassidy. Vi fik indbrændtheden. Vi fik faktisk nogle følelser, som han normalt ikke viser særlig meget af. Sorte solbriller. For første gang ever. Sort t-shirt. Orange Cassidy, der går ind i en hockeyfight. Kampen starter med det. Det er jo fuldstændig atypisk. Der er intet, der lignes Orange Cassidy her. Du kunne mærke det her. Det var altså personligt. Han var ramt. Han var mærket. Trent Barretta var lykkedes med at komme ind under huden på Orange Cassidy. Og så kan man sige, det der så også gør den her kamp endnu mere interessant, det er, som du også var inde på, Martin, vi har en Don Callis, der sidder og kalder kampen fra kommentatorbordet med den ene genialitet efter den anden, der sidder og roser Orange Cassidy. Lige pludselig, han er jo tidligere talt mindre pænt om ham. Hvor han sidder og roser ham og snakker ham op, og en goat og en legend, og jeg ved ikke, hvad han får af store, flotte tillægsord klød på, men jeg manglede den der, at vi fortsat gennem hele kampen, vi havde den der intensive Orange Cassidy. Der var nogle små bidder en gang imellem, hvor der kom noget, men jeg synes, jeg manglede det der, den der rigtige ild for Orange Cassidy. Altså, jeg synes, han gjorde det godt. Der var nogle ting en gang imellem. Trent Barretta arbejdede godt, arbejdede godt, workede godt, men jeg synes bare, vi så Trent Barrettas begrænsninger i den her kamp, i forhold til, at det virkelig skulle være en feud, der var bundet i had. Kan det være, at en af grundene til, at jeg vil måske også påstå, at jeg blev lidt skuffet,
kan det være en af grundene til, at vi bliver skuffet? Det er fordi, at man regnede med, at den her kamp vil være en forløsning og en forklaring på konflikten, og det i stedet for blev et storybeat, hvor at vi ligesom vi ledte efter, at vi vil gerne vide, hvorfor er det, at det her sker. Fordi vi ved, at der er en god baggrundshistorie et eller andet sted, og vi får nogle små godbidder i den, men vi havde forventet, at vi ville få mere historie ud af den her kamp. Det er lidt der, hvor jeg er. Altså, hvis Nigel McGuinness ikke havde sluttet kampen af med at sige, this is far from over, så havde jeg siddet med den tænkt, ej, for har I tabt bolden. Men det gør han heldigvis, og han fortæller os, okay, der kommer mere. Fordi nu... Trent sagde også noget. Trent sagde noget på vejen ud, da de prøvede at interviewe ham, der siger han også, I'm done with this shit. You don't know what he did. Så der var også lidt i sådan noget... Og så går han ud gennem publikum. Ja. Da de er nødt til at komme med mere, fordi ellers så er det her bare... Men det kan jeg sige, der kommer mere. Det, som jeg mistænkte, og det er jo noget, der stadigvæk godt kan ske, det var, at det her, det er måske noget, der havde noget at gøre med et double turn. Når Orange Cassidy kom ud i sort, og han kom ud til... Igen, der var noget meget vigtigt... Oh, sorry. Der var noget meget vigtigt med musikken i den her også. Han kom ud til Where's My Mind, som er hans gamle titeltrack. Så der var lidt nogle ting med sådan, shit, okay, kommer der et turn her? Men nu har jeg lige set Dynamite, og jeg skal ikke komme med nogle afsløringer. Jeg kan sige, at der sker nogle ting, at det er nok ikke det, der sker. Det er nok ikke det, der sker. Men der er et godt nyt beat i den konflikt mellem de to. Okay, fordi det var også bare vigtigt. Fordi jeg sad lidt og følte, at de har banket mig i nosserne med en våd søndagsperlinger, ikke? Altså, nogen har taget vores slik. Ja. The story continues. Og jeg ved ikke, jeg vil gerne lidt afsløre lidt, men jeg tror, at Orange Cassidy får nogle nye venner lige om lidt. Jeg tror, det bliver rigtig spændende. Jeg har et skud på det. Jeg tror, der var jo også det, Martin. Martin. Jeg tror, han kommer til at lave noget sammen med Osprey lige om lidt. Jamen, tror, der var jo også det jeg med tror, Don Callis. I have a feeling. Martin, der var jo også det med Don Callis. Han teasede jo også, han havde en kontrakt til en. Ja. Og en, han gerne ville have med i familien. Og man kunne godt sidde og blive foranledet til at tro, at det kunne være Orange Cassidy, med den måde, han nu omtaler ham på. Ja, jeg vil ikke afsløre for meget, men lad os bare sige, at han er i hvert fald... der er noget med Don Callis, der har gerne vil have ham ombord, tydeligvis, ikke? Og jeg synes netop, som du også er inde på, det der med Nigel McGuinness' roller, og det er det, vi nogle gange snakker for lidt om, hvis du spørger mig, og det er faktisk noget af det, jeg begyndte at have mere og mere fokus på, hvor vigtig Nigel McGuinness' rolle er faktisk for at redde historien her. Han griber den bold, han kan faktisk sidde... lad os nu lige prøve at tænke den her lidt højt, og lad os lige se, vi sidder alle sammen lidt sådan forvirret. Vi sidder lidt og kan komme i tvivl om nogle ting, i forhold til den her kamp. Vi sidder med sådan lidt følelsen. Det han gør ved at kalde den til sidst, det er jo, at han har læst kampen ekstremt godt. Han kender den på forhånd og kalder den og siger, jamen, det er far from over. Jeg havde læst den som et beat undervejs. Jeg kunne godt mærke, okay, men det er ikke her opklaringen kommer. Det her, og især det ikke med det finish. Især ikke med det finish. Det siger alt. Så er det aldrig slut på den måde. Vel? Nej. Jamen altså, skal vi ikke bare bevæge os hastigt videre til den næste? Og David, der var jo i starten, var du jo, inden vi sådan ligesom gik i gang, var der jo en kamp, du brændte for at få lov til at snakke om. Du havde nærmest det, man kalder en indre ild. Er det ikke rigtigt, Martin? Altså, kunne du ikke mærke det? Så derfor, David... Så for den prestigiøse for the world title. Ja, og David, det er jo ingen andre end FTW Championship med The Learning Tree, Chris Jericho. Den længste regerende for The World Champion på hele 36 dage, der nogensinde har eksisteret. Ja. Jeg tror, hvis du satte 10.000 aber ved 10.000 skrivemaskiner og fik dem til at skrive i 10.000 år, så ville de ville komme til at skrive Shakespeare's Hamlet, men de ville aldrig komme op med alle de forskellige gimmicks, som Chris Jericho han har haft. Det vil ikke kunne lade sig gøre i nogen univers, hvilket også bare viser, at en mand, som egentlig ikke er den store...
Han er ikke den store og smukke Adiganja-type, men ufattelig, hvad hans kreativitet er. Når det så er sagt, så er det også måske bare det eneste gode ved den her kamp. Fordi jeg sidder tilbage med en følelse af, at den her kamp fungerede ikke. Det gjorde den ikke. Jeg ved ikke rigtig helt, hvad det er meningen, at den her kamp skal være. Så har vi Shibata med i. Og jeg var ikke rigtig helt solgt på det. Så, men vi skal da have noget Brian Keith, der kommer løbende ind. Ja, det skal vi da have. Han har sådan en fin mask på, så vi ikke kunne se det varme, men det kunne vi godt. Jeg tænker, at det her det var den kamp, der skuffede mig allermest. Jeg havde forventet noget bedre. Og så skal Jericho selvfølgelig stikke af, fordi Hook skal stadigvæk være booket til at være den her store, stærke mand. Hvilket han ikke rigtig helt bliver booket til. Publikum er ved at virke heller rigtig. De virker ikke så solgt på ham, som de var til at starte med. Og jeg tror, bookingen har rigtig meget at sige i forhold til det her. Der selvfølgelig sætter de det her stole op, og jeg synes, det med spottet med terningerne gjorde mig lidt glad. Det vil jeg sige, ja, det var højdepunktet i min kamp. Ja, det var meget godt tænkt. Spottet med terningerne, fordi nu er jeg jo ham her, der også er en glad rollespiller her, og Game Master, og så mine børn har selvfølgelig deres terninger, og jeg har prøvet at træde på sådan en D4-terning i barefødder, og jeg ved, hvor ondt det gør at træde på sådan nogle terninger, og bombe på dem er jo fuld. Stændig og ledels sindssygt. Det er næsten værre end Lego-klodser. Så jeg vil sige, at det var det bedste ved det for mig. Det var de terninger. Resten af kampen havde jeg bare lyst til at gå en tur. Da Big Bill kommer ind, der overvejer, at man skal slå græs. Altså, jeg så synes ikke... Det T-bone-slag uden for ringen. Ja, det havde jeg selvfølgelig. Det havde jeg. Men jeg synes ikke, kampen fungerede... Jeg var ikke solgt på det. Jeg elsker Chris Jericho, at han kan finde de her gimmicks ud af ingenting. Men fjerner du hans gimmick-kreativitet og fjerner du terningerne, så ville jeg bare gerne have været et andet sted. Og det går ondt at sige for en mand, der elsker Chris Jericho så højt, som jeg gør. Nu tror jeg bare lidt, at vi er lidt... mig og Nikolaj, vi er lidt solgte på Big Bill. Altså, jeg kan Big Bill så meget. Og jeg synes, han havde... jeg synes faktisk, hans interference var skidegod. Både det der med, at han kommer ind, så smadrer han med gulvet, så står han og giver fuck you, fuck you, fuck you til publikum, og så finder han lige pludselig ud af, hov, jeg skal jo faktisk være likeable. Hey! det var så godt. Og så, hvad hedder det, så det her rigtig, rigtig flotte T-bone slam, som, Hook han laver på Big Bill uden for ringen, hvor er han Big Bill næsten havde bare ved at blive impaled på det ene stol eller B på bordet, ikke? Jeg var sikker på, at han havde brækket nakken. Jeg sad tilbage og tænkte mit. Men og så synes jeg, at det der skraldespandpind, det var også ret sjovt. Ja. Men det var også der, desværre, det meste af kampen hørte til. Ind i den skraldespand, desværre. Det var meget sjov finish, synes jeg. Hmm. Den der med, først laver han Judas-effekten, og så, der er også ham over i skraldespanden, så går jeg over og pinder Shibata. Hvorfor var Shibata med? Men det var også, den her kamp havde jo måske også lidt det der, måske er det fordi formålet var lidt kedeligt, fordi det var jo, at Brian Keith, han skulle med i The Learning Tree, og så skulle der stadig være lidt konflikt med, med Hook, og Shibata, han var bare lidt canon for dig, fordi han havde været med i den sidste kamp. Ja. Han manglede noget at lave. Han er god at sætte ind, han leverer altid et godt stykke arbejde, Shibata. Ja, han skulle æde pindet, og så har jeg bare ikke mere at sige om den kamp, desværre. Nej, men jeg tror, det er meget fint. Jeg tror, det er meget fint, at Brian Keith, han joined The Learning Tree. De lavede en rigtig god promo her til Dynamite i går, hvor de alle tre var i ringen, og det var pisse sjovt. Jeg tror, det bliver... Jeg glæder mig til at se, hvad de finder på. Det bliver rigtig spændende. Jamen fedt. Jeg synes, vi sætter punktummet der og hopper...